2 ugers hårdt arbejde på NCC's sommerskole, hvor 8 studerende skulle give deres bud på, hvordan man bedst muligt kan energirenovere Hørsholm Midtpunkt, fandt sin afslutning i fredags. Og ifølge eleverne har det været 2 positive uger. Jeg synes, det har været sjovt i det her tværfaglige projekt, fordi at jeg har lært at male med en bred pensel og være med helt fra start af. Okay, hvordan er det, vi starter med at sætte de første streger på tegningen, og hvorfor sætter vi dem her? Det har været spændende at arbejde blandet ingeniører og arkitekter, fordi at man lærer lidt om, altså hvad er deres baggrund, og hvordan tænker de i forhold til en selv. Og derfor er det spændende at arbejde tæt op ad dem og se, hvad det kan blive til på den måde. Og formålet med sommerskolen har netop været at give de arkitekt- og ingeniørstuderende muligheden for at arbejde tæt op af hinanden. Så både design og beregninger understøtter hinanden helt fra start. Jamen, der er meget af arkitekturen, der hurtigt er understøttet af beregninger. Så man er ikke nået alt for langt i designfasen, før man ligesom har kunne have nogle ret konkrete resultater. Så designet har ligesom hele tiden kunne møde en modstand i nogle beregninger, og så har man ligesom kunne vende tilbage til designfasen igen og udvikle derfra. Efter at eleverne havde fremlagt deres bud, skulle dommerne votere for dermed at kåre vinderen med den bedste løsning til energirenovering af Hørsholm Midtpunkt. Vi har jo så lige talt om, hvad for et kan vinde, og hvad for et skal ikke vinde, og det er jo sådan lidt underligt, men med sådan 2 hold, så er der en, der vinder, og en, der slet ikke vinder. Men vi var enige, og det blev det hold, som var sidst på, der vandt. Så tillykke med det. Jeg vil ikke give en hånd. Værsgo. Tak skal du have. Afslutningen blev fejret med bobler, og der var flotte præmier til alle 8 studerende.